Jeg er på besøg hos Ferrari, hvor vi i dag skal se en hel masse teknik. Det vil sige, at vi skal faktisk ikke rigtig køre nogen biler. Noget af det, vi skal se, det er Ferrari specialafdeling, som de kalder TaylorMade. Det her, de laver helt specielle biler. Altså hvis en Ferrari i sig selv ikke er special nok, så kan man få lavet alle mulige specielle løsninger i forhold til farver, materialer og kombinationer af ditten og datten. Her står for eksempel en California med en noget speciel farvekombination, og heromme i bagagerummet, ja, der har man også valgt en rimelig speciel løsning. Og der er faktisk næsten ingen grænser for, hvad man kan få lavet. Hvis man for eksempel gerne vil have en bil med cowboystof, ja, så kan det også lade sig gøre. US TaylorMade car last year in Belarus with an FX, and we cleaned the interior, which is famous Tata trousers that he uses on the headline. Yeah, the headline, the interior. We have carbon fiber like his golf bags all over, so it's a nice example. It was an example of somebody coming in with a clear idea. Most